Så er vi heldigvis nået til at se på, hvordan tingene ser ud i Scratch. Og heldigvis er der en del, der minder om Scratch Junior. Se bare her. Her har vi de gule brikker, som i Scratch Junior handlede om at sætte ting i gang. I Scratch ser det sådan her ud. Og som I kan se, så ligner de rigtig meget hinanden, bortset fra, at brikken er blevet lidt længere. Men der er stadigvæk et grønt flag. Så den er god at kende. De blå brikker, som handlede om at få ens figur til at bevæge sig på scenen, der ser brikkerne nu sådan her ud, og man gør tingene på en lidt anden måde i Scratch. Men det er jeg sikker på, at I nok skal få lært. De lille brikker handlede lidt om, hvordan jeres figur ser ud på scenen. Og her havde vi en taleboble, og så har vi 3 forskellige brikker, der kan bestemme, hvor stor eller lille jeres figur skal være. I Scratch ser det sådan her ud. Og her bliver det faktisk lidt nemmere, fordi hvor I Scratch Junior havde 3 forskellige brikker til at styre størrelsen, så er det nu kun 1 brik, man skal bruge til det. Og det er den lille brik, der er på skrå, den der hedder sæt størrelse til 100%. Derudover så vil I kunne se, at brikken til at lave talebobler med, den er blevet lidt længere. Og det er den, fordi at I også har mulighed for at styre jeres projekt lidt bedre i Scratch. Og I kan faktisk vælge, hvor lang tid man skal kunne se den her taleboble på scenen. Det er selvfølgelig vigtigt, at man kan nå at læse, hvad der står. I kan se nedenunder er der en anden brik, hvor der står tænk i 2 sekunder. Og i stedet for en taleboble, så vil der her komme en tankeboble. Kontrolbrikken. Jeg ved ikke, om I kan huske i Scratch Junior, der var tid, den var sådan lidt spøjs, fordi at selvom der står et 10-tal nede under uret, så betyder det ikke, når man sætter den her brik ind i en kodeblok i Scratch Junior, at der kommer en pause på 10 sekunder. Men jeg tror, det hænger lidt sammen med, at man i Scratch Junior skal prøve sig lidt mere frem. Det bliver nok lidt nemmere for nogle af jer i Scratch, fordi at her der tæller man faktisk rigtige sekunder, når man bruger en pausebrik. Så er vi nået til de røde brikker, som i Scratch Junior handlede om, at man skiftede til den næste scene. Og jeg ved ikke, om I kan huske det, eller hvis I har prøvet at lave et lidt længere projekt i Scratch Junior med flere forskellige scener eller baggrunde, så skulle I, selvom I gerne ville bruge den samme figur igen, så skulle I faktisk hente den fra biblioteket igen og lave en kopi af den første. Det er en af de ting, der er lidt anderledes i Scratch, fordi I kan nøjes med at vælge jeres figur en gang fra starten, og så kan I få figuren til at lave noget forskelligt alt efter, hvilken baggrund der bliver vist. Og det kan man for eksempel gøre med de her to brikker. Inden I selv får lov til at åbne Scratch, så vil jeg bare lige vise jer, at igen, tingene minder rigtig meget om hinanden. De ting, som I kunne i Scratch Junior, kan I også i Scratch, men tingene har måske bare byttet lidt plads. I Scratch Junior, der brugte I plusset herover til venstre en sorte firkant til, når I skulle vælge en ny figur, og det kunne I gøre enten fra biblioteket eller i tegneprogrammet. Det har rykket lidt plads, og det er nu herover det foregår, når I åbner Scratch. Hvis I kan se det der bamsehoved, der er nede i hjørnet, så kan I forestille jer, at det er jeres plus, og det er her, I kan vælge en ny figur. Herover i det grønne felt, det var her, hvor I programmerede jeres figurer til at gøre noget sjovt. Og jeg ved ikke, om I kan huske, men man gjorde det sådan ligesom henad, når man satte brikkerne sammen. Et langt puslespil. I Scratch foregår det herover. I Scratch foregår det på en lidt anden måde, fordi her skal I bygge nedad. Til gengæld så ved jeg ikke, om nogen af jer har oplevet, at I synes, der var for lidt plads til, at I kunne lave nogle virkelig seje projekter i Scratch Junior. Og så skal I bare vide, at i Scratch, der kan I lave alle de kodeblokke, I vil. Herover ved den røde firkant, det var der, hvor I ligesom lavede nye scener. Og valgte nye baggrunde af det her. Det foregår nu herover ved scenen, som er den, der typisk styrer baggrundene. Rigtig god fornøjelse, og have det godt. Hej hej!